Jeg er taget til Tyskland og står lige nu foran verdens største indendørs badeland. Og lige herinde, der skal jeg simpelthen overnatte i nat inde i badelandet. Jeg skal simpelthen bo her de næste 24 timer. Men jeg er ikke taget alene afsted. Jeg er nemlig taget afsted med mine to allerbedste venner. Du mener tre, ikke? Nå ja, Christian er her også. Hvad er vores forventninger til i dag? Fordi der er jo ingen af os, der har været inde i det her tropiske paradis her. Mine forventninger er rimelig lave i det her selskab. Vi er så glade, og vi glæder os så meget. Er det ikke rigtigt? Jo, og jeg glæder mig til at komme ind og få varme, for det er jo tropisk. Altså, jeg har læst om det her sted, jeg ved ikke hvor mange år. Altså, jeg tror det er 10 år siden, jeg læste om det her sted første gang. Og jeg har altid tænkt, at jeg skulle besøge det sammen med en kæreste en dag. Nu er du her med os, og det er næsten bedre, kan man sige. Ja, ellers får du det aldrig set. Verdens største indendørs badeland hedder Tropical Island og ligger i Tyskland. Her kan man både bo og bade. Tropical Island er bygget i en gammel kæmpestor militærbase. I gamle dage blev bygningen brugt til militærfly, men i dag er det blevet til et tropisk ferieparadis, hvor der altid er godt vejr. Det er jo ret vildt at tænke på, at lige nu der går vi ude i den kedelige virkelighed, hvor der er 10 graders frost. Eller det hedder ikke frost, eller 10 grader. Nej, men det lyder bedre. Og lige om lidt, der kommer vi ind i et tropisk paradis, hvor der er 26 grader året rundt. Altså har I husket sandaler og shorts og solbriller? Ja, jeg har. Har du? Jeg har intet med. Jeg har faktisk glemt mine solbriller, det er jeg lidt ked af. Jeg har heller ikke noget badehåndklæde med. Jeg har glemt alt. Hvad har du med overhovedet? Jeg har min kamera med. Du har i hvert fald også de gode humør med. Ja, det er rigtigt, Tobias. Jeg har kun underbukser med. Vi står i køen her, og vi skal til at tjekke ind, ikke også? Og det kan godt være, det er mega kedeligt at stå i kø faktisk, især med jer. Men stemningen den er god. Er det ikke rigtigt? Du har lige ødelagt den. Der er 107 meter op til loftet. Det er faktisk så højt herinde, at der er en luftballon, der flyver rundt herinde. En luftballon flyver simpelthen rundt inde i et badeland. Det er vanvittigt. Det er lidt sejt. Og jeg tænker da, at vi skal op i den luftballon i morgen. Hello. We have a reservation. Here is my passport. That's a very good picture of me there. Thank you. For 4 adults? 4 adults. Yes. Han lagde meget tryk på, at vi er voksne. Jeg tror ikke, de er vant til, at det er voksne, der er her. Stedet er så stort, at vi har fået et kort, og skal være sådan nogle armbånd på. Is that for the room, or... You can pay all of your recent shopping with the chip. Okay. Alright, thank you. Så er vi tjekket ind. Oh, ej, smart! Okay, vi er tjekket ind i badelandet nu, og vi kan først få vores hytte klokken 15. Så vi skal lige få tiden til at gå ind til klokken 15. Ja. Men jeg tror ikke, det bliver svært i et kæmpe badeland. Det er sjovt, fordi vi har ikke fundet noget vand endnu. Vi kan se en masse træer. Det ligner, vi er inde i en regnskov. Der er en hel park der, eller hvad? Ja, men nu skal vi finde burger. Jeg plejer ikke at stå på sådan et kort, sådan her er du. Jo, men det... Det er ikke et digitalt kort, det her. Nå, det... Der står seriøst, der er en regnskov herinde. Ja. Ej, lagoon. Der er en lagoon. Indgangen er her, hvor vi står nu, ikke? Men jeg så lige, at der står spa også. Ja, men der kan du ikke få mad, vel? Vi har stadig ikke fundet noget vand endnu, men vi har fundet et sted, hvor man kan tage billeder. Men Mortens kort er jo allerede registreret på, så jeg kan bare gøre sådan. Hvad er det der bare på mit kort? Ja. Vi confirme. Åh, godt, Christian. Tak. Har du lige betalt 5 euro for et billede? Har vi et minut tilbage, så vi skal gøre. Har vi lige givet 5 euro for et billede? Og det bliver sådan et lortet billede. Ej. Prøv at se, den der green screen er bare virkelig dårlig. Jeg mener, jeg har aldrig været så glad for. Jeg synes, det er irriteret over, at vi har købt det her billede her. Ej, det kommer også sådan her. Det skal op på køleskabet, Morten. Det er seriøst forfærdeligt, det her. Prøv lige at overveje, at det her det er jo bare Mortens kort, vi går rundt med. Vi kan bare bruge alle hans penge. Nå, hvad med vi leger? Prøv at se, om du kan fange mig. Jeg er lidt bange nu, kan jeg mærke, at I alle sammen bare render rundt med mit dankort. Skal vi lige få taget et billede mere? Nej. Tobias, det er værd, seriøst, det er værd. Nej! Hallo! Ej, det bliver flot. Ej, det bliver flot. Man kan jo ikke engang se mig. Har jeg givet 40 kroner for det her? Det er blevet meget godt. Vildt godt billede. Okay, lad os gå væk herfra. Du har aldrig set bedre ud, Morten. Skål for nogle altid gode oplevelser med mig. Hvorfor er der ikke en skål? Ej, er det pomfritter med mayo? Ja. Må jeg lige smage? Nej. Klokken er jo snart 15, og så skal vi ind og se vores sted, hvor vi skal sove. Mm. Og det er jo sådan nogle hytter. Mm. Det er 2 hytter, så vi skal sove hver for sig. Det er seriøst underligt, fordi vi har stadig ikke fundet noget vand endnu. Der må der stå vand et eller andet sted deroppe. Der er faktisk vandrutsjebaner der. Det er underligt, at det er svært at finde vand inde i et badeland, fordi der er så meget. Mine damer og herrer, vi har langt om længe fundet vandet. Og overraskende nok, så har vi altså også fundet en strand. Det er kæmpestort, og man får det her tropiske... stemning vibes, ikke også? Som om man er på en strand i udlandet. Det virker større, end man lige tænker, synes jeg. Og det er ekstremt varmt herinde. Jeg glæder mig sgu til at komme i nogle badebukser og lige vise mine nybarberede ben til damerne. Ja. Ej, det passer ikke, fordi at, jeg er jo til mænd. Prøv lige at lave et klip her. Det ser helt hjernedødt ud. Prøv at se. Seriøst, det,
Det ser jo vildt ud, at der var en å indenfor. Men ved I hvorfor, at de ikke har en å i USA? Deres alfabet går kun op til noget til y. Det er seriøst den dårligste joke, jeg længe har hørt. Kan vi lige snakke om, hvor vildt det er, at der er flamingoer herinde? I badeland. Det er sygt underligt. Prøv at tænke at tage Tropical Island uden badebukser. Køber du den der? De andre koster her mange penge. Hvem gemmer badebukser til et badeland? Klokken har slået 15, og det betyder, at vi har fået de to nøgler til vores to hytter. Og vi står faktisk foran den ene hytte her. Det ligner noget fra Indiana Jones. Og det ligger jo lige ud til befolkningen af mennesker. Der er aircondition. Men er der et toilet, for jeg skal monsterskide. Nej, det er hyggeligt. Det. Så midt ind i et badeland. Det er faktisk lidt hyggeligt. Det er hyggeligt. Men prøv lige at overveje, hvor underligt det er, at vi bor lige der, ikke også? Og lige her, der er badelandet. Nå, skal vi lige se jeres hytte. Hvor spændt er du, Tobias? Uha, det må nok være en 8'er. Ej, hvorfor er vores så lille? Det er jo mega lille det her i forhold til jeres. Hvorfor er du så skuffet? Der er seriøst folk, der vinker til os udenfor lige nu. De vinker til os. Jeg kan ellers stå og vinke. Er I danskere? Hallo? Vi har sprechen Deutsch. Warum bist du waving? Kannst du sagen hi to the vlog? Hallo! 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 Det er virkelig godt tysk, Morten. Det er fedt også, at tyske fans har. De aner ikke, om du er. Jo, jeg er ret populær i Tyskland. Det er mega hyggeligt det her med, at vi bor inde i et badeland, ikke også? Men jeg synes også, det larmer lidt. Og vi begge to, vi sover virkelig dårligt om natten. Skulle du lige bøves? Ja, undskyld. Jamen, det larmer faktisk rimelig meget her. Det er faktisk lidt nederen. Jeg håber da godt nok, at der bliver mere stille i aften. Så er det badebukser-tide. Så er jeg i badebukser, så mangler vi bare dig, Tobias. Hvordan kan det være, at det var så lille? Det er slet ikke koldt herinde. Hvad? Hvad fanden er det? Jamen, nu er vi i Tropical Island, Tobias. Så skal man se tropical ud. Jeg har lyst til at kvæle dig ind. Tobias, der er seriøst et barn, der prøver at komme ind og være større. Hallo. That's okay. Okay. Seriøst, det er det, der sker, når man bor i et badeland. Shit, i Hulululu. Ja, vi er Hulululu. Det mangler bare sådan en krans, du ved. Nej, den har jeg. Skal du gå med den der? Ja, det er Hulululu. Det er vildt pinligt. Hold fast. Et par lækre fyre her, hva'? Tak. Det er fordi, vi går til træning. Og Christian er her også. Nu når det her vandland, det er en gammel militærbase. Må man så godt lave en kæmpe bombe i vandet? Mener du det der? Jeg føler, at folk de kigger en lille smule underligt, fordi at jeg render rundt med den her. Men jeg synes altså, det er meget normalt. Ved du, hvad der også er normalt? I hvert fald ikke Christian! Hvad sagde du? Ikke noget. Nu bliver det crazy. Nu skal vi op og rutsche i rutschebaner. Det handler om at komme først. Ja. Yeah. For mig handler det om at få det overstået. Jeg kommer først, tror jeg. Det kommer. Jeg kom først. Gjorde du? Jeg sagde det jo. Så skal du sgu slides, du. Okay. Nej. Jeg vil ikke. Det var mega kedeligt. Jeg har lige opdaget, at der også er et helt badeland udendørs. Man skal bare igennem den der svingdør der, ligesom der er i et storcenter. Det er koldt herude. Der er strøm. Der er strøm i, ja. Der er strøm. Der er meget strøm. Ej, der er vold meget strøm. Men altså.
gå nu væk. Hvad laver du? Jamen, du er inde i mig. Nej. Det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Nej, nej, nej. Sagde du lige, at han var inde i dig? Ja, det kan faktisk være langsomt. Og mine bæller. Det er virkelig blevet aftenstemning nu, og de har tændt lyset rundt omkring. Ej, det er sgu hyggeligt, det her. Hvorfor griner I mit hår? Du ligner en idiot. Det er ikke det bedste moment med det hår, da. Du sidder vildt fedt. Nu hygger vi rigtigt, og der er kommet lys i poolen, og... Christian, stop! Christian! Okay. Okay. Hey, excuse me, you cannot film in here. Jo, fordi vi har tilladelse, Tobias. Vil du se den, da? Vi har faktisk sådan en her kontrakt her. Okay, må lige kigge. Vi har fået sådan en kontrakt, som vi skal rende rundt med. Hele tiden. Det er derfor, vi har pakket den ind i sådan noget plastik. Men så kan vi lige vise den, hver gang der er nogen, der kommer hen og gør sådan her. Kan man se, at jeg har fedtede briller? Ja, ikke lige den her vinkel her. Kan man se, at jeg har fedtede hud? Lad være med at filme nogle ligegyldige klips, Christian. Prøv at se. Prøv at hvor sur han er, ham der Morten. Det er den vinkel, verden aldrig har set før. Klokken, den er ved at være mange. Den er faktisk 8 nu. Nu skal vi ud og spise. Det bliver mega dejligt. Tobias, du har jo googlet en del på de her restauranter her, for at finde den allerbedste restaurant til os i aften. Det jeg er nået frem til. Alt er dårligt. Alt er dårligt? Der er ikke noget, der virker specielt godt. Okay, men hvilken restaurant er så mindre dårlig? Det er den her. Og hvad er det? Det er en nudelrestaurant. Men er det fordi, at det er bare svært at lave nudler dårligt? Ja, jeg tænker, hvis man ikke kan blande mel og vand, så er man virkelig elendig. Ja, så er det det, vi går med. Og jeg har bare bestilt 3 forretter, fordi jeg er sådan lidt klassisk, kedelig type, men lad nu være, jeg har næsten ikke noget mad. Lad mig være. Prøv lige seriøst, se hvor meget lidt mad jeg har. Hvor meget lidt mad du har? Ja. Men overvej lige det her med, at vi faktisk har levet hele dagen inde i sådan en kuppel her. Lad nu være! Du må godt få et stykke af den her, jeg ikke ved hvad det er. Nej. Ja, det ved jeg godt. Det er faktisk noget af en unik oplevelse, vi får her. Og være inde i sådan en kuppel her, hvor vi bare har det hele samlet. Men jeg glæder mig altså også sindssygt meget til at komme op i den der luftballon der er i baggrunden. Ah, men det er hyggeligt, at vi lige kan få sådan en lille cocktail her. Kun én, må ikke få 2. Hvad? Skål! Det ligner, at vi er sydpå. Altså, hvad skal vi med Mallorca og Spanien og... Okay, det er det samme. Ja, okay. Kan vi klippe den? Vi tager en ny. Det er dig, der kan klippe den. Nej, det tager jeg ikke med. Det er du tager med. Ej, det er pinligt. Det er bare fedt det her med, vi behøver slet ikke at tage sydpå. Vi kan bare tage ind i den her kuppel her og bare drikke nogle cocktails og nyde vores liv. Man skal ikke engang flyve mere end en time. Nej, den lever! Nej, den skal ikke herind. Ej, Tobias, lad lige være. Ikke rør den. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, der er hverken kakelakker i Danmark eller Tyskland. Men det er sikker på det. Ja, men det er seriøst, fordi den kan leve ind i det her tropiske klima. Pusser du briller i dine underbukser? Ja, de er vildt bløde. Må jeg smage den der? Jamen sådan en lille... Nej, du kom rundt! Morgen. Tak. Morgen. På trods af, at vi har kage ud over alt i sengen lige nu, så synes jeg faktisk, vi har haft en rigtig god dag. Og det bliver rigtig hyggeligt i morgen, hvor vi skal ud og flyve i luftballon. Seriøst, når de kommer til den der room service i morgen, så tror du, de tror seriøst, du har røvspulet sengen med puppe. Nej. Det gode det er, at alle mennesker, de er jo smuttet fra badelandet nu, så vi kan faktisk slet ikke høre noget støj mere. Så det er fred og roligt til, når vi skal sove nu her. Det er rigtigt. Godmorgen, Tobias! Godmorgen! Jeg har bare sovet så godt, og der har faktisk næsten ikke været noget larm, som vi var bange for. Og nu skal vi altså op i en luftballon. Nøgne, nøgne, sige luftballon. Nøgne, nøgne, sige luftballon. Vi er ved at nå til vejs ende, men som jeg har sagt tidligere i den her video her, så skal vi slutte den her video af med stil. Så nu skal vi altså op i den her luftballon her. Men vi kan altså kun være 3 op i ballonen. Så en af os må altså lige... Lige hernede og hygge sig. Ja. Tobias.
Ja. Ej, nu har du lige meldt dig. Ja. Det er godt. Ej, det er godt, du tager den for hold. Ej, den er lille. Hvordan kan vi være her alle sammen? Det kan vi heller ikke, jo. Systemet fungerer på den måde, at det faktisk er helium, der er oppe i ballonen. Det undrer mig lidt. Der må være rimelig meget helium deroppe. Og nu flyver vi. Ej. Nu flyver vi. Ej, det er virkelig underligt det her. Ej, nej, nej. Det er faktisk lidt ubehageligt det her. Jeg føler bare, vi kan falde ud. Det vigtigste er bundet fast. Vores telefoner er bundet fast. Det er meget mere værd i mit liv. Okay, seriøst. I står helt stille, fordi at så snart man bare bevæger sig, så føler jeg, at man kan mærke det. Men nu skal vi altså lige huske at nyde udsigten så godt vi kan. Altså, det er jo vildt mærkeligt at tænke på, at lige nu der er vi altså oppe i en luftballon inde i badeland. Det er jo en mand, der går og bærer os rundt herinde i badelandet, sådan, så vi ikke støder ind i ting. Han har simpelthen bundet luftballonen fast til hans ryg, og så går han bare rundt med os. Okay, hvorfor er der sådan alt muligt, man ikke har set før nu, man bare opdager, når vi skal til hjem? Overvej, at det er helium, der bærer os lige nu. Det er mærkeligt at tænke på. Jeg troede, der skulle meget mere helium til for at bære os. Tror du? Fysik er en mærkelig ting. Ej, Christian, lad være det. Vi har fået at vide, at vi ikke må gøre det der. Så stop lige med det der. Vi har altså kun én brækpose, ikke også? Så hvis vi bliver dårlige, så er det her, vi skal brække os. Nej, Christian, ikke så meget herover. Christian, gå lige lidt derover igen. Hvad mener du? Jeg mener det. Gå lige lidt derover. Stop, Christian. Stå stille nu. Nu står du seriøst stille. Hvad er det, du snakker om? Lad nu være. Jeg kan ikke lide det. Okay, jeg lægger mig ned nu. Jeg skal ikke lægge dig ned, Morten. Må jeg ikke det? Nej, Morten, kom op og stå. Nej. Ej, jeg kan ikke lide det. Stop så. Stop. Imens Tobias han sikkert står og keder sig nede på land, så vil jeg bare lige sige tusind tak, fordi at I alle sammen så med i den her video her. Jeg håber, I alle sammen synes, det var en lige så unik oplevelse, som vi synes, det var. Husk at abonnere for flere videoer. Det er gratis, det er nemt, og det er lækkert. Adios, amigos.